er samlet her i dag for disse to, som har til at sutte min pik. Hold så din fede kæft, så jeg kan sutte din fede pik. Ja, jeg har intet imod dette forslag. Bøsserøv, af med hovederne! Anchor tis right up. Ja, for værs. Hej, hvad så med det her? Piger. Ja, piller vi. Undskyld for sinkelsen her. Jeg er sexet, du er sexet, vi er sexet sammen. Hvad mener du med det? Ej, jeg er altså ikke til at sige at drenge. Ej. Jeg er så fucked up. Kom herover, din skank. Okay, jeg kommer herover. Hvad er det? Hvad siger du, du gav til mig? Til mig? Ej, hvor skønt i mit ansigt. Ej, det er så skønt, at... Ej, kom her, skal jeg give mig noget mere af dine tisse? Ej, kom nu. Jeg har brug for blonde fyre og stive fingre. Mit hår! Du mener vel nok dit ansigtshår? Giv mig dine fingre. Ansigt? Nej, jeg vil have dine fingre. Så min lille blonde ven, nu skal vi lege. Se, du elsker mig. Sexy. Hvorfor gør jeg det her? Du ved ikke, hvorfor! Undskyld, jeg har hørt nogle knæde fingre. Jeg skrider nu. Nej, hov, kan du blive her? Benny!